Spørgsmålet er det muligt at renovere et 70'er-hus, eller om man bare skal vælte hele lortet og starte forfra? Problemet er lidt, rummene er der, men de fungerer bare ikke. Når man laver sådan en indretning, så skal man jo tænke på økonomien også. Lad os nu prøve at se, om vi kan genbruge. Og allerede her, der opstår nogle problemer. Man skal jo helst gerne have en god meter for, at man kan bevæge sig godt i et køkken. Det gør du ikke tænke over det, men så har man egentlig det bedst mulige køkkenlayout, som man kan få. I dag der skal vi snakke om 70'er huse. Der er jo bygget enormt mange 70'er huse i Danmark. Og på sin vis fungerer de jo stadigvæk perfekt. Men der er alligevel mange, der begynder at lagge lidt i forhold til den indretning, man gerne vil have i dag. Så i den her video der skal vi snakke om, det er muligt at renovere et 70'er hus, så det bliver moderniseret igen. Eller om man bare skal vælte hele lortet og starte forfra. Lad os kigge på det. Mit navn er Jannik Bruun, og jeg arbejder som selvstændig med arkitekt- og byggerådgivning. Og på den her YouTube-kanal, der kan du se videoer om arkitektur, indretning og byggeri. Jeg har den her oprindelige plantegning på et 70'er hus. Hvis vi lige hurtigt skal skitsere det op, jamen så har vi ydervæggene herude. Og det er egentlig delt op på den måde, at der er en soveværelsesafdeling her, med et stort soveværelse, et børneværelse her, et andet børneværelse her og et tredje børneværelse/kontor. Og der er så en fordelergang her, ind til alle værelserne og over til et badeværelse. Og det er sådan typiske 70'er hus, de er bygget op med den her soveafdeling, og så er der en opholdsafdeling. Og opholdsafdelingen, jamen, den består af en tv-stue, en spisestue, og et køkken selvfølgelig. Så er der så lige i det her 70'er hus en entré med en trappe ned til en kælder. Det er ikke alle 70'er hus, der har kælder. Men det, som gør sig gældende ved alle 70'er hus, det er, at der er to indgange, nemlig bagindgangen her, og så hovedindgangen herover, som i dag egentlig bare er spildplads for de flestes vedkommende. Altså, det er jo tænkt som den her pæne indgang, man bruger, når man får gæster. Og den her familie her, jamen, de bruger det til at åbne, når de skal hente en pakke, sådan at postmanden ikke behøver at gå hele vejen rundt om huset. Den er lidt unødvendig. Og så er der et lille toilet her, så der er egentlig et toilet og et badeværelse. Og det er egentlig det, rent indretningsmæssigt. Så er der en anden ting, som gør sig gældende ved de fleste 70'er huse, og det er det her med, at man har lavet en åben forbindelse til haven, som egentlig er mega fedt. Og det fungerer via en terrassedør her, som går ud til en terrasse her. Lige den her familie, de har så sådan en, de har fået bygget en tilbygning, så der er en udstue herude. Spørgsmålet er det muligt at renovere det på en måde, så det bliver moderniseret? Problemet er lidt, køkkenet det er lidt separeret fra stuen, og i dag er det jo populært at have køkkenalrum. Den her entré, hvor man kommer ind, meget lille rum, som ikke rigtig fungerer. Der er ikke rigtig plads til at hænge overtøjet eller stille skoene, og det er der jo heller ikke over i denne her entré. Altså, rummene er der, men de fungerer bare ikke på den måde, som er optimal for en moderne bolig i 2024. Så lad os kigge på det og se, om vi kan komme frem til en planløsning, som gør det muligt at modernisere den her ved en simpel renovering, eller om vi skal vælte lortet og starte forfra. Der er tre ting, som jeg gerne vil omkring i det her projekt, og det er gangarealer, det er rum og indretning, og så er det vinduer og lysindfald. Det jeg godt kunne tænke mig at arbejde med i denne her video, det er køkkenalrummet. Så det vil sige, at hele soveværelsesafdelingen, den vælger vi lige at se bort fra. Formålet med den her indretning, jamen det bliver at skabe et køkkenalrum. Så det vil sige, at vi skal egentlig have flyttet det eksisterende køkken over sammen med stuen og spisestuen, så det hænger sammen. Men før vi gør det, så skal vi tænke på gangarealer, fordi der er ikke nogen grund til, at vi får lavet alt for mange snørklede veje, så når man skal bevæge sig igennem huset, så skal man bruge for mange skridt. Man vil egentlig gerne have, at man går fra A til B på den hurtigst mulige måde, men også på en måde, hvor man, når man går i gangen, så kan man fordele sig over til de forskellige opholdsrum, så man ikke vader igennem stuen, vader forbi fjernsynet for at komme over til køkkenet, eller skal flytte en spisestol for at komme over til stuen. Og når man står i køkkenet, så vil man egentlig også gerne have mulighed for at kunne stå og operere rimelig smertefrit der, uden at der er alt for meget trafik. Så vi starter med at kigge på gangarealerne. Allerførst så vil jeg starte med at fjerne de ting, som jeg ikke skal bruge mere. Og det er toilettet herovre, og det er entréen. Og så vil jeg egentlig gerne bevare det eksisterende bryggers, fordi at jeg har ikke lyst til at flytte trappen. Det bliver for dyrt. Så vi starter lige med at få defineret alle de vægge, som vi gerne vil beholde. Boop.
Jeg vil også gerne beholde den eksisterende hovedindgang. Nu tror jeg, I har fået set, hvordan de eksisterende rum de er, så derfor så fjerner jeg lige tegningen nedunder, så vi lige kan fokusere lidt på det her store rum her, som vi skal have moderniseret. Jeg vil gerne have en væg, som ligesom adskiller trappen her fra stuen herover. Og så kunne man jo starte med at sige, jamen så laver vi en firkant herover, så vi på en eller anden måde har defineret, det her det er bryggers, og så har vi køkkenalrummet, spisestue og stue. Men lad os lige prøve at se, om det fungerer godt med gangarealerne også. Vi kommer ind herover, og det første jeg så tænker, det er, det kunne være smart at have en døråbning herover, hvor man kan komme ind til køkkenalrummet. Og jeg vælger at placere den over for den dør, der er i gangen over til soveværelserne, fordi at så har vi faktisk en direkte forbindelse, hvor man kan bevæge sig fra bryggersædet til soveværelsesafdelingen med færrest mulige skridt. Så har vi et andet sted, hvor vi gerne vil bevæge os hen, og det er jo ud til udstuen her og ud til terrassen. Og det er selvfølgelig oplagt så at tegne en streg her. Så har vi egentlig gangarealerne defineret. Den fortsætter selvfølgelig over til her, ikke? Og der er også et gangareal her over til kælderen. Så det er egentlig gangarealerne rundt i huset. Gangarealer, jamen det er jo kun noget, man bruger, når man går, og det er heller ikke et areal, man kan møblere. Så det vil vi gerne have minimeret så meget som overhovedet muligt. Og det synes jeg faktisk, vi gør på den her måde. Samtidig så definerer det jo en firkant herover, hvor jeg så tænker, fedt, der er et stort nok areal, til vi stadigvæk kan få vores køkken. Og så er der hele det her stykke, hvor vi kan få stue og spisestue. Men det som så er spændende, det er, at det efterlader så ligesom et areal her og et areal her, som er spildkvadratmeter, eller er det bare gang, eller hvad gør man? Men det kigger vi lige på senere i den her video, og ser om vi ikke nok kan få det løst på en eller anden måde. Det første jeg gerne vil sikre mig, det er, at der bliver plads til køkkenet. Og det har jeg jo planlagt skal være herover, så det oplagte, det er jo at sige, at vi har køkkenbord herover, og så kan vi måske have nogle skabe her, og så skal der være en køkkenø. Og allerede her, der opstår nogle problemer, fordi der er altså ikke særlig meget gangplads. Hvis jeg gerne vil have et skab herover, jamen, så er der ikke for meget gangplads her, og det bliver faktisk også lidt snævert herover. Men man skal jo helst gerne have en god meter rundt om en køkkenø, for at man kan bevæge sig godt i et køkken. Så vi kan selvfølgelig lave køkkenøen mindre, men jeg synes også, det ser mærkeligt ud, hvis den bliver helt firkantet lige i det her køkken. Så jeg tænker, at vi dropper lige de skabe derovre. Men fordi der er så mange hakker her, så vil jeg egentlig gerne have udlignet de linjer en lille bitte smule. Og derfor så vil jeg 100% sige, at der skal være et skab herover. Så den her væg, den ligesom kommer til at være lidt mere clean. For at vi så får et fornuftigt gangareal over til køkkenøen, jamen, så skal vi faktisk så langt hen. Og det samme kommer så til at gælde herover i den anden side. Men det er sådan set også fint nok, fordi så siger vi, jamen hvis vi så også skal have den samme længde herover til, så har vi faktisk fået defineret vores køkkenø her. Og den bliver rektangulær, som jeg gerne vil have den. Så kan jeg godt tænke mig lidt flere skabe. Og det her, jeg bliver nødt til at låne lidt af bryggersædet, fordi lad os nu sige, at vi kan få nogle 60'er skabe herover. Jamen så tror jeg ikke, at bryggersædet bliver så småt, at det ikke kan fungere. Så det er egentlig rigtig fornuftigt. Men jeg havde egentlig også tænkt, at jeg godt kunne tænke mig et viktualrum. Og i dag der kan man lave de her fede løsninger, hvor man laver en dør igennem skabet, og så kommer man over til et viktualrum. Så det skal vi prøve at se, om vi kan få plads til her. Men for at kunne gøre det, så skal vi først finde ud af, hvor meget plads vi kan få lov at stjæle fra bryggersædet. Som vi snakkede om tidligere med gangarealerne, jamen, så vil jeg gerne have en gang lige igennem bryggersædet. Så det efterlader os ligesom et areal her, som vi ikke kan indrette. Hvad er det ellers, vi skal have i et bryggers? Jamen, det er jo faktisk en ret lang snak, og jeg har lavet en video om det, som I kan se ved at trykke op på det her link, og jeg går lidt mere i dybden med, hvad kunne man gøre med et bryggers. Men for nu, der vil jeg bare hurtigt skitsere det op. Der skal være et køkkenbord, et vask og nogle højskabe. Jeg synes, det er oplagt at lave vasken herover, fordi at her der har vi et vindue i ydervæggen. Og det er altid godt at placere en vask i forbindelse med et vindue, fordi man vil gerne have meget lys, når man står og arbejder ved en vask. Og hvis man ikke lige får tændt det elektriske lys i loftet, jamen så har du mulighed for at få lys ind fra vinduet. Men her der kan man jo så sige, jamen så skal vi selvfølgelig have et bord rundt om vasken. Og igen, vi skal have et fornuftigt gangareal. Det vil jeg så gerne have, at det bliver et rigtig godt gangareal, fordi det er jo også et bryggers, det kan være, at man lige stiller noget vasktøj derude eller et eller andet. Der skal altså være god plads. Så man kan sige, at det her det er jo vores linje til, hvad vi må stjæle fra bryggerset. Men lad os lige gøre bryggerset færdigt nu, når vi er i gang. Vi har gangarealerne herover, og så tænker jeg, så kommer man ind og skal bruge noget skabsplads. Nu skal jeg lige fjerne noget af det her.
Der kan man ligesom sige, at jeg vil gerne have nogle skabe herover. Så tænker jeg at lave en væg op mod trappen her, hvor man kan placere nogle knæer, så der kan hænge tøj her. Og så kan man jo så lade døren åbne op imod tøjet, fordi når du står over fra køkkenet og kigger, hvis der nu er nogen, der ikke lige husker at lukke døren, jamen så kigger man ind i en dør, i stedet for, hvis døren var vendt om, sådan at den gik den her vej og var åben, så vil man stå for køkkenet og kigge over i tøj, og det kan se lidt rodet ud. Så derfor vælger jeg at vende døren på den der måde. 3 skabe, det er ikke nok i det her tilfælde, så derfor laver vi også en skabsvæg hernede. Og så kan vi køre bordet helt hen til sig. Og hvis man nu siger, jamen, vi stopper elementet her, som forresten er utrolig fortegnet, kan jeg se nu. Altså det burde egentlig være køkkenet, bordpladen er nok sådan her i stedet for. Men så kan vi måske her få plads til en lille sædeplads. Alkove behøver det måske ikke at være, men en bænk, som er polstret. Et godt sted lige at sidde her og tage sine sko på, og det er også hyggeligt, når man kommer ind. Så det var bryggersædet, og nu ved vi, hvor meget plads vi skal bruge der, og vi ved, hvor meget plads vi så kan stjæle til køkkenet, så vi kan få lavet det her viktualierum. Lad os hoppe tilbage i køkkenet og se, hvordan vi kan indrette det. Yes, viktualierummet, det behøver egentlig ikke at være særlig stort, men det, at man får lov til at gå ind i et rum, det gør jo, at man udover bare har hylder på en lang væg, at man faktisk kan få lavet hylder på en lang væg og i siderne, hvis det giver mening. Jeg prøver at tegne det her. Jeg tænker, at man kommer ind her, og så ved vi ligesom, at endevæggen den er herovre. Jeg tror, at denne her gang, jeg har tegnet over i bryggersædet her, den er lidt fortegnet. Så jeg vælger i stedet for at lave den her væg herover. Så det vil sige, at de her skabe, de skal herover stå i stedet for. Og så kommer man ind i viktualierummet, og der skal jo egentlig bare have så meget skabsplads som overhovedet muligt. Så hele endevæggen hernede, jamen det skal selvfølgelig bare være skabe. Og hvorfor ikke også bare herover i siderne? Sådan der og sådan der. De her hylder herover, de bliver sådan cirka 35-40 cm dybe. Og ja, så ved jeg ikke her. Der kunne man jo godt sige, at det 60'er-skab, der ligesom skal være her, i stedet for at man tilgår den plads inden fra viktualierummet, så kan man tilgå den fra køkkenet af, fordi det er jo selvfølgelig at foretrække, hvis man kan det. Så der kunne man godt sige, at herover der laver man et skabslåge, som ligesom fra køkkenet af kan komme ind i et skab her. Og det gør jo egentlig bare, at viktualierummet, det er det her rum her, eller det er skabspladsen i viktualierummet, og det her, det er så den gang, man har i viktualierummet. Det er sådan cirka 1,20 meter gange 1,20 meter, så du kan træde ind, og så kan du stå og dreje rundt, og du kan også have en kasse, et eller andet i hånden, og stadigvæk have muligheden for at bevæge dig derinde. Men mere plads tænker jeg egentlig ikke, at det behøver. Jamen så fik vi jo egentlig også defineret køkkenet. En ting, vi lige skal snakke om, når vi snakker køkkener, jamen det er bevægelse, fordi det er enormt vigtigt, når du står i et køkken. Når du står og laver et aftensmåltid, så kan være, du ikke tænker over det, men du går jo sindssygt mange skridt rundt. Så går du over til vasken, og så over til skærebrættet, og så skal du smide noget ud, og så skal du have noget i køleskabet, og så lige over røre en gryde, ikke? Du vader frem og tilbage. Så der skal man egentlig også tænke på, hvordan man placerer de forskellige ting i køkkenet indretningsmæssigt, for at undgå ikke at skulle bevæge sig for meget. Og det man arbejder ud fra, det er, at man siger, at hvis man placerer køkkenhåndvasken, kogepladerne og køleskabet i en trekant, jamen så har man egentlig det bedst mulige køkkenlayout, som man kan få. Så jeg starter med håndvasken, fordi ligesom i bryggersædet, hvor håndvasken den blev placeret i vinduet, så ved jeg, at vi har et vindue herovre. Og derfor så placerer vi køkkenhåndvasken her. Så har vi kogeøen. Det er jo ret oplagt at have en kogeplade der. Og så skal vi jo fuldende den trekant, jeg snakkede om. Vi kan ikke placere køleskabet herover, fordi det er en dør ind til viktualierummet. Så det er selvfølgelig herover vi placerer køleskabet. Og på den måde så har vi en trekant, som gør, at man ikke skal gå særlig langt, når man skal gå fra køkkenhåndvasken over til komfuret, over til køleskabet. Godt, så skal vi snakke om stuen. Jeg vil selvfølgelig gerne have et spisebord tættest muligt på køkkenet. Og så vil jeg gerne have stuen herover, fordi vi ligesom har denne her hyggekrog. Så jeg sætter lige nogle møbler ind her. Vi har spisebordet, og vi har tv-stue. Møblementet. Jamen, der er ikke så meget at sige mere om det. Der var de der
plads, som vi snakkede om tidligere. Kan I huske, vi snakkede om gangarealerne, og så var der de her 2 felter, som blev sådan lidt spildplads. Lad os lige snakke om dem. Altså jeg vil sige, vi har jo en bevægelse igennem her ret meget, ikke? Altså, du kommer fra bryggerset her, ja, der kan du lige snige dig forbi, og hvis du kommer fra køkkenet og skal ud, eller fra køkkenet og skal over i spisestuen, så bevæger du også udenom det her, men en gang imellem, så vil man jo også bare bruge det her. Så det her areal, det tror jeg ikke, jeg vil gøre noget ved, udover at sige, jo, om du kan stille en plante herover eller et eller andet, som kan være dekorativt. Så den dropper vi at sige, det er ikke spildplads, det er sådan set fint nok, men den der, altså der er nogle muligheder, ikke? Man kunne sige, jamen vi laver en skabsvæg herover. Det kunne være en stor bogreol. Men jeg synes, det er fedt at have nogle siddepladser inde i en stue. Fordi det er jo traditionelt, at man har nogle siddepladser over i stuen, og man har selvfølgelig nogle siddepladser ved et spisebord. Og som jeg har tegnet det her, jamen, så er der også 4 siddepladser i baren eller ved køkkenøen. Men hvor er den der sofa, hvor man, når man ikke sidder og ser fjernsyn sammen med de andre, og man ikke gider at sidde ved en stol, der man vil gerne sidde og læne tilbage og chille med en iPad eller et eller andet, og jamen, der er det oplagt at ligesom lave en siddeplads her. Og det behøver ikke at være meget mere kompliceret end at sige, jamen vi har en bænk her. Det man så lige kan tænke lidt yderligere igennem, det er gangarealerne, fordi dem har vi ikke snakket særlig meget om i den her video jo. Når man kommer fra soveværelset, jamen, så vil man gerne direkte over til fjernsynet en søndag formiddag. Og som I kan se her, jamen, så kommer man til at gå ind i den der. Så der kan man jo godt starte med at sige, at vi har en bue her, og så kører den hen her. Det er også lidt fedt altså, at få lidt former ind i indretningen. Det var egentlig indretningen. Så er der kun tilbage at snakke om vinduer og lysindfald, fordi det er virkelig vigtigt at tænke ind, når man snakker indretning. Vi starter med bryggerset. Fordi når man laver sådan en indretning, så skal man jo tænke på økonomien også. Og det er klart, at man kan selvfølgelig bare bryde hele ydervæggen ned, og så starte forfra med at lave panoramavinduer hele vejen hen ad facaden. Men det går jo ikke. Så lad os nu prøve at se, om vi kan genbruge de vinduer, vi har. Og hvis det overhovedet ikke fungerer med indretningen, så er det fint nok at lave vinduerne større, eller flytte dem eller et eller andet. Men vi starter med bryggerset. Hoveddøren, den har vi besluttet os for, den vil vi gerne bevare. Ved siden af bryggerset, der er et vindue herover. Vi vil gerne have lys ned til trappen og i gangarealet der. Og så er der et vindue herover foran vasken. Perfekt. Så det bryggerset, og der er egentlig fint nok lys, der er 2 vinduer, og hvis man vil have mere lys ind, jamen, så kan man jo vælge ikke at have alkoven her, så i stedet for at lave et smalt højt vindue ved siden af døren. Lad os hoppe over i køkkenet, fordi køkkenet det er jo et arbejdsrum, og der skal bare være sindssygt meget lys. Og der er faktisk et eksisterende vindue her, igen foran vasken, så det er perfekt. Nej, det skal være større. Så der vælger jeg bare at lave vinduet større. Jeg ser nogle linjer for mig. Køkkenøen her. Lad os bare lave vinduet i samme bredde som den. Så har vi et vindue her. Og så er man sikker på, at uanset om man står til højre for vasken eller til venstre, så kommer der lys ind, ikke? Lad os lige prøve at visualisere det lidt. Kunne det være... Nej, vi skal have en mere gul. Der kommer lys ind her. Og den lyskejl, den bevæger sig jo så sådan der, ikke? Så det er det, man må forvente at få ud af det her vindue. Hvis det var, at vinduet det havde den oprindelige størrelse, jamen så vil vi jo kun få et lys, som gik her. Så vi får lige lidt bredere lyskejle. Og hvad har vi så af vinduer over i stuen? Der er i dag en vinduesvæg hele vejen herover. Så hele den her væg, det er faktisk en glasvæg. Den starter så sådan et stykke her over gulvet, og så går den helt op til loftet. Så der kommer jo faktisk masser af lys ind i stuen. Det herovre, det er også en glasvæg. Så alt det her, det er vindue. Og så har vi jo så bare lys, der kommer hele vejen her, ikke? Perfekt. Men det efterlader os med nogle dark spots, som jeg kalder det. Herover og herover. Og der er så lige et ekstra aspekt, vi lige skal ind omkring, fordi nu snakker vi om lysindfald, jo, som er enormt vigtigt i indretningen, men udsigt er jo også noget af det smukkeste, man kan tænke på, når vi snakker om arkitektur og indretning. Denne her familie, de er så heldige, at de har placeret deres hus ud til en skov, og den ligger herover. Lad os tegne den med grøn. Og den vil man selvfølgelig gerne have mulighed for at kigge ud på. Det har man faktisk ikke. Jo, der er et smalt vindue herover. Og jeg ved ikke, om I har set det i nogle 70'er hus, men der lavede man nogle gange sådan nogle mosaikvinduer med farvet glas. Det er ikke særlig meget lys, der kommer ind, og det ligner også lidt en gammel kirke.
Jeg er ikke typen, der siger, det er fandme grimt. Jeg synes, det kan noget nogle gange. Det er faktisk charmerende nogle gange. Men hvis jeg kunne vælge ved det her hus, om jeg vil have et kirkemosaik, eller om jeg vil have en stor, bred udsigt til en skov, så vil jeg vælge det sidste. Og derfor så, nu flytter jeg lige den her skov, så vi hele tiden har den i mente, selvom vi zoomer ind. Derfor så skal vi have lavet nogle vinduer her. Og jeg tænker, at vi laver et vindue, der starter her og slutter herover. Fordi så har du ligesom symmetrisk med der, hvor bordet formentlig skal komme til at stå, et dejligt bredt vindue. Og hvorfor så ikke få en terrassedør ud til den dejlige skov der? Fordi så skaber vi noget mere bevægelse, som jo efterhånden er temaet i den her video. Du kan komme ud her, du kan komme ud der, og du kan komme ud der. Så det synes jeg er lækkert, hvis man kan få plads til en terrassedør. Så ind med den. Så nu har vi så også et kæmpe lysindfald her. Lad os bare tegne det ind her. Sådan der. Dejligt med en masse lys ved spisebordet og udsigt, når man sidder. Vi bevæger os videre hen i stuen, hvor vi også skal snakke om vinduer. Det der er med vinduer i en stue, det er, der er udsigt måske lidt mindre vigtigt. Eller, hvad kan man sige? Nej, det er det ikke. Udsigt er lige så vigtigt i en stue, men indbliksgener kan blive et problem. En stue er sådan lidt et trygt hulested i et hjem, og derfor så gider man ikke at sidde eksponeret op ad en glasfacade, når man ligger i sofaen. Så derfor så, men vi vil gerne have noget lys, og vi vil så også gerne have noget udsigt stadigvæk. Og derfor så tænker jeg, at man kan lave et vindue herover, som sådan giver et fedt lys ned langs væggen her, ikke? Og så har vi stadigvæk en hyggekrog herover. Men for lige at gå et ekstra level op med hensyn til vinduer, så kunne man jo godt lave et vindue herover. Men et højtsiddende vindue. Fordi hvis vi laver et højtsiddende vindue, jamen så har du stadigvæk mulighed for at sidde trygt hernede i din hule, ikke? Så vinduet, det er jo langt over dig, så er ikke nogen, der vil kunne kigge ind på dig, når du sidder der. Men du får stadigvæk en lille smule lys ind, og hvad der er endnu mere fedt, tænker jeg, det er, at over fra køkkenet af, når du står her, så har du faktisk mulighed for at kigge ud der. Og når du står her, jamen, så har du mulighed for at kigge ud den der retning. Og når du står herover, så har du mulighed for at kigge ud den der retning. Og når du sidder her, så har du mulighed for... Okay, jeg tror, jeg har fattet det nu. Lad os prøve at rydde lidt op i det her lagværk, jeg har lavet. Vi kan godt slukke for det her lys her. Så har vi fået lavet nogle der. Vi kan sætte lidt skygger på. Vi kan få defineret ydervæggen lidt. Sådan der. Men lad os lige repetere, hvad det var, der egentlig skete her. Fordi vi havde den her 70'er hus med en indretning, som ikke rigtig fungerede mere. Og vi fik indrettet på en måde, så vi endte med ikke at vælte hele lortet. Vi blev så nødt til at fjerne det lille toilet her og den eksisterende hovedindgang for at få plads til det nye køkken. Og ellers så havde vi bare bryggersædet placeret samme sted. Det er så blevet udvidet en lille bitte smule, og vi lånte lidt af bryggersædet til at lave et vitalrum. Nu er køkkenet simpelthen blevet til et køkkenalrum, og gangarealer er der tænkt på. Der er tænkt på lysindfald, og der er tænkt på møblering, som gør, at det her 70'er hus nu lever op til de moderne indretningsstandarder. Det her det er jo så et skitseforslag, som er et ud af mange forskellige muligheder, man kunne indrette det her hus på. Så det var det for den her indretning. Nu kan jeg godt tage den her handske af og sige tusind tak, fordi du så med på den her video. Jeg håber, du fik noget ud af den, og hvis du gjorde det, så giv den et like, og meget gerne abonner på kanalen. Hvis du kender nogen, der har et 60'er, 70'er eller 80'er hus, som er interesseret i indretning eller står over for en renovering af den her type, jamen så del videoen med dem. Og hvis du har gennemgået en renovering nogenlunde den her art, jamen så skriv ned i kommentarfeltet, hvad du gjorde og hvad du kom frem til af fede løsninger. Det vil jeg meget nysgerrig på at høre. Tusind tak, fordi du så med. Kan du have det rigtig godt. Vi ses.